Hi, willkommen zu den Herr Who Most Likely To. Wir haben yes. Hier, ja, Trover, die wir werden. Weil ich klar. Okay. Most Likely To, der Mensch, da, nun, da, wie ist das hier von dir? Dann Spørgsmål. Også, altså for eksempel, hvem vil finde på at tage bussen til KBH for 100 kroner? Det skal vi så sige. Hvad står? Jens eller? Nikolaj. Så skal vi så sige, hvem der vil sætte, og så diskuterer vi lige. Så ja, lad os bare komme i gang. Første er, who is most likely to come for sent, uanset hvad tidspunkt det er? har du en forklaring? Det er ikke så meget mere, men der var engang noget, som tit var lige sidst. Det er sådan lidt det samme. Det er kom, vi kommer lige til tid. Ja. Det er ikke så meget mere, vi kommer sådan til tid. Vi kommer lige, når det er sådan. Ja, lige til 5 minutter. Ja. Hvem kunne finde på at græde til en film? Umås, de umås, der er ikke lige to græde til en film. Altså, jeg tror faktisk aldrig, jeg kan finde på det. Move along, girl, there's nothing to see. Der har jeg sådan lidt. Ja. Har du gjort det før? Nej. Men det kunne du godt. Det er mere sådan. Nej, jeg kunne ikke rigtig gøre det. Slag med to. Jeg kan finde på at grine det forkerte tidspunkter. You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. You only know you love her when you let her go. 1, 2, 3, hold up. You're the type, you're the type, you're the type, so like it. Wow. When I met you as a sophomore, started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your face. You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you love. You only need the light when it's burning low. Only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa, whoa, only know you've been high.